ja. Nej, det gør det. Jeg tror ikke. Jeg ved ikke, hvad kører der jo kun en gang. Og så står vi her bag, og står her bag ved ham. Det kan det også. Ja, det er rigtigt. Ja. Man kan ikke det hele nu. Spionfotograf. Er det hastighedsmåler? Det er hastighed, ja. Og går vi på stærkt? Det går lige så fast, ja. Og det er paparazzi, nej. Velkommen til dagens program. Første programpunkt på dagen, sidste dagen på Victor Grundlands 125 år festival. Og det er jo helt forrygende, at vi kan være her på det sted. Og vi skal afhente en sten. Og der er en helt særlig gæst her i dag. Jeg vil bare lige indlede med en tekst, som nogle af jer har hørt før, men den skal siges her. Det skal den simpelthen. Det vil nok blive sådan, at jeg læser teksten, så spiller Ben et stykke, og bagefter så fortæller Ben lidt om sine erindringer, og husker Victor, din bedstefar, og så et stykke til, og så runder vi måske af her, og så tager vi stenen på nakken. Det gør du, Palle? Ja. Ja. Og så går vi mod kirken. Men det er jo sådan, som tilfældighederne er tilskikket nogle gange her i livet, at Victor jo som vejsenhusbarn, da han er 9 år, da han er 8 år, der er han jo første gang på, der er han sendt ud som vejsenhusbarn om sommeren, og der kommer han, ja, tilfældigvis til Skive. Der var en plads til en knægt deroppe, og det skulle så være Skive næste år igen. Så dør bondemanden i Skive, og så står Victor der lige før sommerferien, inde på vejsenhuset, med den mand, den skolelærer, som tog sig af udsendelsen om sommeren af de her søde børn, der skulle ud og have lidt god mad og lidt luft og frisk luft inden for Stenbroen i stedet for. Og han hed som en Herr Sommer. Ja. Og Herr Sommer, han var på den, fordi pludselig står Victor der, og han står med en knægt, og hvad gør han? Der var ikke hverken e-mail eller, ja, telefoner var der selvfølgelig lidt af, men hvordan gør man pludselig det? Så det var krise, og Victor, han beskriver det sådan i sine erindringer, hvad der så sker. Hvordan miraklet finder sted. Budskabet kom, da ferien stod nær for døren, og der var ikke levnet skolens energiske ferieorganisator, den nævnte Herr Sommer, en eneste fair chance for at skaffe mig en anden plads på landet. Der var altså de værste udsigter til, at jeg skulle tilbringe hele den kommende sommerferie på den københavnske Stenbro.
Men så optrådte en af de store drenge fra skolen, min senere mangeårige ven Erik, som en frelsende engel, i det han meddelte her sommer, at han havde fået lov af sin ferievært på Lolland til at tage den lille sorte dreng med. Hvad der har bevæget Erik til denne generøsitet, er jeg aldrig blevet helt klar over. Måske skyldtes det, at han, hvad han senere har fortalt mig, var et af de mange børn, der havde iagttaget mig, da jeg befandt mig i indelukket på Tivoli-udstillingen. Måske var det synet af mine skræmte øjne, der trods vildskaben lyste ud mod tilskuerne, som vagte hans beskyttertrang. Denne gav sig udslag både i det daglige skoleliv, og altså nu, hvor han kom mig til hjælp i min kvide. Naturligvis blev der jublende glæde i det lille plejehjem hjemme hos mig, og med kufferten pakket med tøj fra skolen, var jeg på rejsedagen sammen med plejemor på vej til Hovedbanegården. Men vi må være kommet for sent op og afsted, for inden vi havde nået banegården, hørte vi en fløjte, og da vi nåede perronen, var det lige tids nok til at se toget rulle afsted med de mange vinkende og hurraråbende feriebørn. Selvfølgelig brast jeg i gråd og troede, at alt håb var ude, men plejemor trøstede mig og sørgede for, at jeg kom afsted næste dag. Alene. En stor plakat med adressen til min ferievært hjalp den venlige konduktør og andre voksne rejsende med at lose mig igennem denne rejses derværende mange omstigninger. Også på færge kom jeg til endemålet Lønstrup Gård per Avnøde station. Dens indehaver og proprietær J.O. Balk ventede sammen med Erik, min ven, der jo var kommet dagen før, og som havde været helt uforstående over for min udeblivelse. Efter at have tilbagelagt den korte vej fra stationen til gården, sad vi snart alle bænket omkring et buende bord, fremtryllet af den ugifte proprietærs venlige husbestyrerinde, frøken Lange. På denne dag indledtes i dette særprægede miljø en kæde af feriebesøg ned igennem årene, og disse fortsatte langt ind i min voksne alder, indtil jeg med tårer i øjnene måtte lægge blomster på disse mine lollandske velynderes grave.
Tusind tak, Ben. Ja, det var et nummer, der hed Old Folks. Den spillede jeg for min morfar og mig selv. Gjorde det? Og mange her, måske. Ja. Du fortalte mig, da du kom herud, at du tænker, at du måske har været her på Lønstrupgård som lille knæk sammen med Victor. I kørte rundt i bilen, måske. Ja. Du har måske været her. Det tror jeg har. Ja. Og jeg synes, det minder, altså jeg kan se noget, der minder om mig. Altså, og jeg kunne også finde det lige med det samme, uden GPS. Jeg har været her før, det er helt sikkert. Ja. Ja, så vil jeg egentlig bare sige, fordi jeg jo nærmest vokset op her i Nakskov. Fordi fra jeg var helt lille, der jeg ikke kan huske noget, og til jeg var 9-10 år, blev vi passet af min morfar og mormor hver sommer. Og nogle gange også i juleferien og efterårsferien og hvad der nu er. Så blev vi kørt herud og sat af, og så var vi hos dem. Det var skønt. Jeg husker det som nogle dejlige sommer her. Ja. Velkommen til mindeandagt for Victor Cornelis. Vi indleder med at synge første 4 vers af den kristelighed, og det er nummer 321. Og jeg håber, at I alle sammen kender den og synger med, for vi har ingen musikalsk ledsagelse, men vi har vores stemmer, som vi vil opløfte. 321, første 4 vers. Du skænker vort hjerte af verden af hen. Lad smag du skænker hvad tøjet er blot. Det lever dog i os, det føler vi godt. Mit land siger Herren er himmel og jord, og kærlighed bor. Lyksalige lod, at leve og døden har mistet sin brød. Hvor alt er som negle og blomster på ny. Hvor alt er sejlet og farver i sky. Jeg læser fra Matteus evangeliet kapitel 5, vers 3-10, og I må gerne blive siddende. Og det er ikke rigtigt. Det er fra Galaterbrevet, kapitel 3. Før vi fik troen, holdt loven styr på os. Sådan skulle det være, indtil loven blev en mulighed. På den måde holdt loven os under opsyn, indtil Kristus kom. Men nu er det troen, der får Gud til at tage sig af os. Derfor har vi ikke længere brug for nogen til at sætte os på plads. I er Guds børn, når I tror på Kristus. Alle, der er døbt til at tilhøre Kristus, er nemlig blevet gjort lige som ham.
Der er ikke forskel på jøde og græker, slave og fri, på at være mand og kvinde, fordi I hører til hos Kristus, er I en enhed. Amen. Det her sidste vers, der er ikke forskel på jøde og græker, på slave og fri, på mand og kvinde, fordi I hører til hos Kristus, er I en enhed. Det ene vers, det er simpelthen blevet betragtet som humanismens fundamentale betydning for vores europæiske kultur, og det kan sammenfattes i en eneste sætning, der hedder: Gud gør ikke forskel på folk, for Gud er alle mennesker lige. Og Paulus, som jeg altså læste fra, han deponerer, man kan sige, menneskets værdi hos Gud. Og i vores moderne, sekulære samfund, der deponerer vi værdien i menneskerettighedserklæringer og internationale konventioner. Fordi de skal bidrage til en politisk virkelighed, hvor alle mennesker bliver betragtet som lige. Uanset social status, køn, hudfarve, alle sammen har vi rødt blod i årene. Rødt, fordi vi har jern i blodet. Og vidner om, at vi er kommet af den jord, vi alle sammen skal vende tilbage til. Alle er vi lige. Om vi er sorte eller hvide udenpå, så er vi røde indeni. Alle tilhører vi Gud og er en del af den helhed, vi kalder menneskeheden. Der består en hel masse forskellige små individer, som alle sammen, uanset hvem vi er og hvor vi bor, har haft og har de samme helt grundlæggende behov for at være accepteret og værdsat og elsket for at være den, man er. Vi som danskere betragter os ofte som et samfund, hvor vi behandler alle lige, og vi har en vis evne til at glemme eller fortrænge, at vi også har været en slavenation. Fra 1660 til slutningen af 1800-tallet, der transporterede danskerne ikke mindre end 111.000 slaver over Atlanterhavet under rædselsfulde forhold. På tætbakkede skibe døde måske 15-20%, siger historien, undervejs af sygdom. Sygdomme, der havde let spil under de kummerlige forhold, slaverne blev opbevaret på skibene. Og ruten gik på den berygtede trekant fra Danmark til Guldkysten, videre over Atlanterhavet til Vestindien og så tilbage til Danmark med sukker. Sukker har vi altid skulle have af Danmark. Det har kostet menneskeliv. Men som nation er det som om, vi har lagt det kapitel bag os i vores kollektive erindring uden undskyldning. Og i dag der forstår vi os som et humanistisk kristent land, der behandler alle mennesker lige, uanset at historien helt frem til i dag ofte vidner om noget andet. Og jeg tænker, at en sådan konkret historie er Victor Cornelis, der igennem de sidste par uger her blev fejret på Vestlolland i anledning af 125-året fra hans fødsel. I har sikkert hørt det mange gange her de sidste par uger, at han kom til Danmark som 7-årig. Han blev fjernet fra sin familie på St. Croix, dengang Vestindien tilhørte Danmark som koloni. Han blev sendt hertil for at være en del af en stor udstilling i Tivoli om vores kolonier. Det var vi stolte af dengang. Det beskriver han i sin erindringsbog fra St. Croix til Nakskov, og også om, hvordan han til sidst endte med at blive udstillet i et bur. Cornelis blev i Danmark, efter vi havde solgt kolonierne, han blev uddannet til læger, blev ansat på byskole i Nakskov, hvor han så også siden blev viceinspektør, og var noget med musikken, kan man vist roligt sige. Og jeg tænker, at han nok er kendt af mange af jer, der sidder her i dag. Måske har I kendt ham fra bybilledet, måske kendte I ham personligt, måske har jeg ovenikøbet haft ham som lærer på byskolen. Og på Lønstrup Gård i Avnede, hvorfra mindestenen i dag er hentet, der tilbragte Victor 78 år, sådan som jeg forstod det, sommer i hvert fald, hvor han var glad for at komme. Så glad, at han efter eget ønske blev stedt til hvile herude på Avnede Kirkegård. Og om lidt, så skal vi ud og afsløre mindestenen for ham ude på gravstedet. Og når jeg læser om Victors liv, så tænker jeg, at han var med til at nedbryde skel, som vi mennesker vi sætter imellem os selv og andre, på trods af, at vi har et ideal om det modsatte. For vi har en dyb, iboende trang til at sætte skel imellem os og andre,
for at definere os selv. Jeg er sådan her, sådan er de andre. Og så finder vi ting og sager, vi kan definere os i modsætning til de andre. Vi sætter grænser og dømmer dem ude, der er anderledes på overfladen end os selv. Det kan være hudfarve, det kan være status, det kan være kultur, det kan være tro, det kan være politisk eller seksuel orientering. Men alle dem, der på en eller anden måde er anderledes end os selv, dem har vi sådan en tendens til at sætte grænser og sige, det er dem også, og så tegner vi en streg. Og Jesus, han gjorde det modsatte. Han nedbrød alle de skæld, mennesker satte imellem sig selv og andre. Han inviterede altid de udstødte ind i fællesskabet. Luderne og lommetyverne og dem skattebedragere, alle dem, som ingen af de andre ville lege med, de kom ind i fællesskabet. Og så stillede han sig på de udsatte, de udskældte og de udstødte side. Han ophævede grænsedragningen ved at slå en streg over de streger, som vi går og sætter. For Gud gør ikke forskel på folk. Og Victor Cornelens, han fulgte hele sit liv, sådan som jeg har kunnet læse mig til det, i de fodspor, Guds fodspor. Også han ophævede skel imellem mennesker, nedbrød fordomme og bygget bro imellem hvide og farve. Det var hans livs mission. Lad ham være et forbillede for os, der også lever i dag. Det her øjeblik, som jeg har ønsket, at det skulle ske, at der kom en mindesten her på Victor Cornelens grav. Og jeg håber, at det her citat, at vi kan bringe det med over Atlanten næste år, når forhåbentlig den her bronzebyste kan blive afsløret, for det bliver det samme, ønsker jeg, der kan komme til at stå på bysten derovre. Værsgo. Tak. Ganske enkelt, og det er jo den fine sten hen fra Lønstrupgård, som har Victor måske hoppet på, da han var knægt derhenne. Og så står der jo følgende, som Victor Cornelen skriver i sin erindringsbog: at bygge bro mellem hvid og farvet. Jeg er overbevist om, at det var i denne livsgerning, Gud ville bruge mig, da jeg i sin tid som 7-årig blev taget ud af mit vestindiske miljø og ført til Danmark. Godt sagt. Ære være Victor Cornelens minde. Nå, Ja. Må vi ikke klappe nu? Ja. Ja, vi skal have gang i. Og det er sjovt med hans mellemnavn. Ja. Han var ikke Islands Røbe. Hun har 5 børn og 13 oldebørn. 12 børnebørn, hun har ikke råd til det. Hun har ingen bil. Jeg siger, tag dig på pokker, så og det var ikke noget. Og så er det kvinder, der siger. Jamen så er klokken 16.00 den 3. september 2023, og
Victor Cornelis Festivalen slutter næsten, fordi i aften kl. 19, der vises filmen Viften ude på teatersalen ude i Nakskov. Men vi synes, det skal være her, vi markerer, at festivalen slutter. Jeg vil gerne sige tak til Nakskov og alle de gode folk og i omegnen, der har hjulpet med at få den her festival til at kunne lade sig gøre. Vi har fået vist en masse nuancer omkring Victor Cornelis foredrag, udstillinger, koncerter, mange forskellige ting. I dag har vi været en tur i Avnet, og her, det er præcis i dag, at det er en måned siden, at festivalen i og for sig startede den 3. august, som jo var netop den dag, som var 125-året for Victor Cornelis fødsel. Og der var det hvide kor ude i Avnet Kirke og andre gode folk, som var med til at festliggøre den her 3. august. Nu står vi her efter godt 14 dage med en festival, som har glædet rigtig mange. Det må jeg sige, og der er kommet pænt med mennesker til arrangementerne, så det har været det hele værd. Så hermed så vil jeg sige tak for denne gang. Jeg håber, at vi måske en anden gang kan lave noget relateret til Cornelis. Ja. Og tusind tak for en fantastisk festival. Tusind tak for en rigtig dejlig dag. Og tusind tak for mange gode minder. Tak skal I have. Jeg har en hammer. Jeg tænkte, der stod nogen og ventede på dig og kom ind og sygesikringskort. Nå, nej, det skal vi ikke. Nej. Skal man ikke alt for tæt på? Skal vi være? Den over plads der. Ja, hvor skal vi sidde? Det er en, som ikke tæller. Kære publikum, rigtig hjertelig velkommen til biografforestillingen her i aften. Victor Cornelis 125 år festival, sidste event, og det er en glæde for mig som idémand og tovholder på den her festival at kunne præsentere den her film. Det har været en forunderlig rejse med den her festival. Jeg startede og fik tanken om den her i januar-februar måned, indeværende år. Og det har så afstedkommet, at vi har stået med en festival på godt 14 dage med foredrag, udstillinger, koncerter osv. Og ja, der har været mange fantastiske ting, der er sket sådan hen ad vejen, små som store, hvor jeg tænker, er det tilfældet, eller er det forsynet, eller er det, hvem er det? Hvad er det, der sker? Fordi her i foråret, så var der premiere på en film, der hedder Viften. Og den gik jeg ind og så. Og jeg tænkte, hold da op, jamen det er jo lige til festivalen, hvis den bliver til noget. Og det blev den så. Og derfor er det en stor glæde at kunne vise den her film i aften for jer, fordi den har jo dybe relationer til festivalens hovedperson. Vi er i 1848, det er en ny dansk spillefilm, der kom her i foråret, som sagt. Og der skete så det her forleden dag. Jeg kunne læse i avisen, at filmen var indstillet til Nordisk Råds filmpris, som repræsenterer Danmark, den her film. Så sådan kan man være lidt heldig. Og I kan glæde jer, det er en fin film, som udfolder et stykke Danmarks historie, helt på sin egen måde naturligvis.
Og så er der det faktum, at lige præcis Victor Cornlins var jo født i Frederiksstad på St. Croix, og det er jo netop her, at von Scholten han træder frem i år, præcis for 175 år siden, og frigiver slaverne. Og nede blandt mængden af mennesker, der står dernede, jamen der står faktisk Victor Cornlins bedstefar. Så tæt er vi på. 50 år senere bliver Victor Cornlins født. God fornøjelse med filmen.